Velkommen til Byens Surskole. I dag skal det handle om forfatterskab igen. Men forfatterskab er jo ikke bare noget, man sådan kan blive ved med at snakke om. Der skulle også komme noget nyt. Og det, der er kommet her, og der kommer flere fra min side. Jeg har skrevet 24 børnebøger, der er på vej. Stille og roligt. Jeg plejer at lave sådan et par stykker om året. Og den her, den handler om, det er også derfor, det ligger et jagtgevær. Den handler faktisk om, og som egentlig slet ikke henvender sig til jægere. Henvender sig faktisk til alle mennesker, der har lyst til at prøve at udstoppe et dyr. Og den er kommet, jeg hentede den i dag, den 13. december. Og det er sådan en inspiration til, jeg ved også fra min gamle tid på Zoologisk Museum, der var rigtig mange, der gerne ville se, hvad gør de der konservatorer? Hvordan gør de ting og sager? Og så har jeg holdt, jamen jeg ved ikke, mange der er 20 kurser i København, hvor der er besøgstal, der er så store. Så inden for 20 sekunder eller sådan noget, hvor det ligger på nettet som et kursusbegivenhed, så har de været der fyldt op. Og så besluttede man så for at lave den her bog om gravekonservering. Primært henter man selvfølgelig til jægere, men stadigvæk, som jeg sagde før, også til andre, der har lyst til det. Og jeg skriver i bogen her, at den kører jo slag for slag. Den er lavet sådan, at man både juridisk skal være inde i nogle ting. Jeg har skrevet det i bogen her, at der er grænser for, hvad man må, når man skal udstoppe dyr. Og det kommer vi til lige om lidt, men det er sådan set kun kraver, vi snakker om her. Eller andre jagtbare arter. Altså alt, hvad der har en jagttid, må du lege med og udstoppe frit. Du må ikke gøre det til genstand for handel. Det skal man være statsautoriseret konservator for at gøre. Så det må man ikke, men du må godt lave det til eget forbrug. Og når der så går 40 år, så tror jeg godt, du må give dem ikke til din bedstefar, uden der bliver juridiske problemer i det. Her kører vi sådan bogen på den måde her. Her er, hvordan man flår. Det er sådan lidt, lidt spændende, fordi det, jeg også beskriver, det er, at så tænker folk, så skal jeg ud og købe en frygtelig masse værktøj. Nej, det skal du ikke. De fleste har en fladtang, som I kan se på øverste hylde. Og hvis man har brug for en skalpel, jamen, så koster den 10 kroner på et apotek. Og så skal du bare bruge en pincet. Det er sådan set det. Men det kan se, stadigvæk er det bare en almindelig pincet og en fladtang og en skalpel. Man kan også bare bruge en saks. En sygeplejesaks, hvis man har sådan noget liggende. Ikke? Sådan er det. Så går vi videre her. Nu nærmer vi os der, hvor vi skal næsten have kroppen ud. Og her kan man se, der klipper jeg knæet over på fuglen. Og her er vi næsten, der har vi taget kroppen ud her. Så er det værste væk. Så skal vi til at rense knoglerne i benene og vingerne, og så kommer vi til den værste. Og den skal man altså bruge lidt energi på. Og nu er vi altså i gang med at finde halsen. Og fuglen er faktisk tom nu her for kød. Bladrer vi lige en gang her. Her har vi så taget hovedet baglæns ud igennem det hul, vi lavede før. Så her kan vi se kraniet, skal vi have øjne, skåret halsen over, og skal vi have hjernen ud. Når det er gjort, så er vi faktisk i gang med at udstoppe, fordi det næste, der sker, det er, at vi skal have ler ind i kraniet. Og det koster altså 6 kroner en lokal købmand op til jul. Og hvis man har lyst til det her, så vil jeg nok købe en 10 kilo eller sådan noget. Det er jo ikke alverdens udgift. Så står lidt her om vores forbrug til forbindelse med en lokkrav. Som jeg også skriver i bogen, der er sikkert mange med mine kollegaer, der synes, åh Peter, bruger du kaninhø? Ja, det gør jeg. Og jeg bruger ler, og jeg bruger ganske få virkemidler. Og det gør jeg, fordi det virker faktisk. Og nu er bogen jo ikke skrevet kun til jægere og konservatorer. Jeg skal nok ikke skrive den til konservatorer. De kan nok selv finde ud af, hvad de skal. Men den er lavet sådan, at den er bygget til folk, der siger, skal jeg ud og offre en masse penge på det, så gider jeg ikke. Så det skal det ikke gøre. Overhovedet ikke. På ingen måde. Så viser jeg lidt her. Nu putter man en hals ind. Den er lavet groft. Jeg putter også ler ind i kraniet her. Og det er ganske mindre dekorationsler, som jeg sagde før. Så skal vi have stoltråden gennem foden. Det billede holder jeg meget af, Ole har taget, vores fotograf. Jeg synes, det virker så meget grafisk flot. Og der skal man altså passe på en ting. Det, jeg gør her, det er den største fejl, og det gør jeg, fordi jeg skulle kunne forklare om det her. Det er, at når den stoltråd kommer igennem benet, så skal man altså passe på, at man ikke får den ind i fingrene, fordi man trykker meget hårdt med den hånd, og så skal man passe på, at man ikke
får den ind i hånden, og det gør altså meget, meget ondt. Nu er vi kommet til selve konserveringen. Vi har været lidt på forkant med det her med leret i hovedet og sådan noget. Og så laver man en krop. Det er faktisk et stort æg. Og der ligger den rigtige krop ved siden af der, den vi tog ud. Og så kommer trykprøven med træskoen på der. Og så hvis den bliver flad, så er den ikke hård nok. Fordi vi skal regne med, vi skal samle alle de her stoltråde fra hoved og ben ind i kroppen og dreje dem om, så det bliver en fast fugl at have med at gøre. Man kan ikke have sådan noget lalleværk, hvor benene de ruser rundt og sådan noget. Den går ikke. Det skal være stærkt, så man stikker stoltråden diagonalt igennem kroppen, drejer den om med en tang. Og så, så kan man mærke på benene, hvis det er sådan en fjeder, så er den god. Og så prøv lige at trykprøve der. Det er altid god. Og jeg har lavet en ordentlig butik herovre med lokkegraver, fordi dem skal man nok øve sig lidt i at lave. Og så kan man altid genbruge dem i fremtiden. Så sætter man en stoltråd i vingerne. Det er en stoltråd, der bare er bukket om, fordi så er man nemmere ved at håndtere det. Og den borer man ind. Og nu kan I se, at stoltråden er kommet ud fra halsen op igennem hovedet her. Og det gør man, fordi den er meget god at hænge den i, når lokkraven skal tørre. Men når så man udstopper sådan en fugl, så bliver det tit hvide omkring øjnene, eller hvide omkring næbet, eller et eller andet. Så kører jeg noget sort spray, mat, og så får den lige, så bliver den meget, meget flot. Og så bruger jeg gerne et stykke flamingo her til at sætte den op på, når man skal sætte vinger og sådan noget på plads, og lige få den i balance. Og ellers hvis ikke man vil have en lokkekrave, som den her er lavet som, hvor man hænger den op og tørrer den, og bruger de der ben til at stikke ned i jorden, så kan man jo finde en flot træslup i skoven, sammen med sine børn eller oldemor, eller hvem der nu har lyst til at gå i skoven. Og så låser man den med at bore hul i træsluppen, og gå ind og låser den på bagsiden, og så kan man rette den til, og så bliver den fantastisk. Men brug stadig lidt spray der, det synes jeg er okay. Og så er der lidt jagtbarter her, der er lidt jagtlov. De her fugle her, der er herovre, det er ærehøn, sådan en rødhøn, og så er der et stykke råvild. Det må man lege med, for det er jagtbare arter. Solsorten er Danmarks almindeligste fugl. Der er cirka 2 millioner om foråret og 10 millioner om efteråret, når de er ynglet, de der 3 gange eller 2-3 gange. Den må man ikke røre ved. Men husk stadigvæk, selvom man leger med de her ting, må man ikke gøre det til genstand for handel. Så kommer vi til... det er sådan en lille sjov ting, jeg har lavet. Det hedder bare konservatorens skitsebog. Og det er, fordi jeg også tegner dyr. Det kan I se lige om lidt, jeg tegner. Jeg kan faktisk godt tegne. Det der, det er sådan bare nogle hurtige skitser, som jeg bruger til, når jeg forklarer folk, hvordan man skal gøre. Hvordan er inde i fuglen, ikke? Og så er det bare sådan en hygge, jeg selv har fundet på. Og så kommer der så her. Der er endnu mere hygge. Og så er der noget her, der det sådan, handler lidt om lidt arkeologi. Men det har også noget at gøre med, at der er en mellemfodsknogle, og det er sådan en jægerstand eller ting, og det vi er jo jæger, det skal også væk. Og så står der lidt om, hvad jeg elsker at lave, og det er meget hyggeligt, og jeg har også tegnet reven der. Jeg elsker at tegne rev. Så jeg er meget inspireret af en hollandsk tegner, der Rain Portwill, som er ikke heldigvis, men han desværre død. Og hans måde at tegne på har jeg taget til mig. Man skal ikke være bange for at blive inspireret af andre kunstnere, og det synes jeg er en god idé. Det var sådan en lille bog her, der var kommet her, og jeg håber, at det kan inspirere jer alle sammen. Og jeg skal også huske at sige, at jeg holder mange kurser. Og det gør jeg også for små grupper. Der er grænser for, hvor små de skal være. Man skal ringe til mig, hvis man har brug for support. Jeg ved godt, det er sådan rockersprog, så det kan jeg ikke lide. Men jeg har brug for hjælp. Og sige, vi er en 10 stykker, der er samlet her, og vi kunne godt tænke sig, at du kom lige på besøg og lige fortæller os det sidste. Vi har prøvet så godt, vi kunne, og det er jo ikke noget, som er nemt det her. Det skal I forvente. Men vi skal lige gøre det sværere end det her. Tak fordi I kiggede med.